Fuck af dit svin. Så lad være med at Hvorfor så gay du er, jeg skal lige have en tur, Mås. Jeg er fandme for sidst, at jeg griner dig, mand, for du er så pisse stiv, mand. Au! Det har ikke fundet mig, jeg er nede om skallen. Kom her. Du er boks? Nej, jeg gider ikke godt med dig. Det er bare slået. Hold op på det kamera, det er din idiot. Kom her. Godt op. Han kan få Mås. Okay, han cola ikke. Jeg brændte den anden hånd. Fuck nu af din arm. What the fuck nu af, hvad den bøs? Jeg er glad for, at jeg var i her. For at se noget. Stikker lort i kloden. Hvad så skis? Er jeg bare en champ, eller er jeg bare en champ? Hvor kæft, jeg fik sgu en forstrækning i lort, mand. Jeg har ikke fundet noget fisk i 16 dage snart, mand. Jeg har været desperat. Har jeg slukket det kamera? Det var ikke. Nu går vi. Kom så.